Hvis du måler lykken i, hvad du ejer, så husk, at der findes folk i verden, der er lykkelige, selvom de ejer mindre end dig. Lad os med Luthers ord bede. Himmelske Far, vi beder dig, at du også i dag vil vogte os fra synd og alt ondt, så at alt, hvad vi lever og virker, må være efter din vilje. Vi betror dig med vores legeme og sjæl og alle ting i dine hænder. Lad din hellige engel være med os, så den onde fjende ikke får nogen magt over os. Jeg led os ikke i fristelse. Amen. Det er det hellige evangelium til første søndag i fasten, skriver evangelisten Matthæus. Så blev Jesus af ånden ført ud i ørkenen for at fristes af djævlen. Og da han havde fastet i 40 dage og 40 nætter, led han til sidste sult. Og fristeren kom og sagde til ham, hvis du er Guds søn, så sig, at stenene her skal blive til brød. Men han svarede, der står skrevet, mennesket skal ikke leve af brød alene, men af hvert ord, der udgår af Guds mund. Da tog djævlen ham med til den hellige by, stillede ham på templets tinde og sagde til ham, hvis du er Guds søn, så styrt dig ned, for der står skrevet, han vil give sin engle befaling, og de skal bære dig på hænder, så du ikke støder din fod på nogen sten. Jesus sagde til ham, der står også skrevet, du må ikke udæske Herren din Gud. Igen tog djævlen ham med sig, denne gang til et meget højt bjerg, og viste ham alle verdens riger og deres herlighed, og sagde til ham, alt dette vil jeg give dig, hvis du kaster dig ned og tilbede mig. Da svarede Jesus ham, vig bort, Satan, for der står skrevet, du skal tilbede Herren din Gud og tjene ham alene. Der forlod djævlen ham, og se, der kom engle og sørgede for ham. Her den anden dag faldt jeg over en trailer til en ny film, der er på trapperne. Ja, jeg snublede altså ikke over noget, der lå og flød på trappen. Det er bare sådan noget, man siger. Men filmen altså, den hedder slet og ret konklave, som er navnet på det romersk-katolske pavevalg. Ordet konklave betyder egentlig aflukkeligt værelse, og beskriver meget godt, hvordan det reelt fungerer, når apostlen Peters efterfølger skal findes. Op til 120 kardinaler fra alle verdens hjørner forsamles i en med nøgle aflåst del af Vatikanpaladset, og selve afstemningen foregår i det Sixtinske kapel. Fint skal det være at tænke sig sikken kulisse. Konklavet er således et af verdens mest hemmelighedsfulde og ældgamle ritualer. Så hvad kan være mere dramatisk end at lave en film over netop dette? Noget tyder så her i forfilmen på, at det ikke er alle kardinalerne, der er lige venlige. Alle mulige skeletter synes at kunne vælte ud af skabene hvert øjeblik, det skal være. Så derfor er der på alle tænkelige planer lagt i kakkelovnen ikke bare stemmesedlerne, hvis afbrænding sender røgsignaler ud til omverdenen, som så på den måde kan få et yderst sparsomt og forbigående indblik i slagets gang. Spændingen stiger stødt lige til det forløsende og saliggørende øjeblik, hvor den afgørende afstemnings stemmesedlers hvide røg til allersidst væsker sin egen stille proklamation. Habemus papem, vi har en pave. Og så kan folkemængden på Peterspladsen ellers bryde ud i vild jubel. Det kan jeg altså godt se for mig. Men det, der for alvor slår mig i denne trailer, er en udtalelse, som den kardinal, der er udset til at lede afstemningen, kommer med. Kardinalen er i øvrigt portrætteret af den engelske skuespiller Ralph Fiennes. Han siger sådan her. Der er én synd, som jeg er kommet til at frygte mere end andre. Alle andre. Vished. Hvis der findes vished og ingen tvivl, så er der ikke noget mysterium, og derfor ikke behov for troen. Jeg tyk lige på den. Et par gange er jeg blevet spurgt, om det kan lade sig gøre at synge Kim Larsens Om lidt bliver her stille i forbindelse med bisættelser. Det er jo ikke så let, eller det er det, for i princippet må der kun synges fra salmebogen til de kirkelige handlinger, samt samlingerne 100 salmer og kirkesangbogen, som biskopperne sidenhen har givet tilladelse til, at der må synges fra. Og der er altså ingen af de sangbøger, hvor den folkekære sang figurerer. Når det så er sagt, er jeg alligevel gået med til, at sangen kan synges, så det bliver umiddelbart efter højtideligheden, lige inden
rusvognen kører afsted. For jeg kan godt forstå ønsket i det, sangen helt enkelt og fint rejser nogle ganske få livsbekræftende spørgsmål, som det er muligt at forestille sig stillet til en, hvis liv er ved at ebbe ud. Og i forlængelse af denne forestilling udtrykker omkvædet, hvad der lige så vel kunne være et kristen håb, at når vi om lidt er borte, så ses vi måske igen. Med hensyn til det sidste må jeg indrømme, at jeg har slået mig lidt på formuleringen, måske vi ses igen. Derfor har jeg også som optakt til sangen i talesat, at det kan godt være, at vi synger det der, måske, men at vi som kristne fuldt og fast tror på, at vi ses igen. Og det er jo det, vi tror på. Ingen tvivl om det. Og så kommer jeg alligevel i tvivl. Jeg er altså ikke, at jeg er nødt til at sætte min lid til troen på det evige liv, for sådan er det jo. Netop den tro er jeg vitterligt af omstændighederne tvunget til at klynge mig til. Ja, hvor er det dog til tider forvirrende at være menneske. Men måske er omkvædets, måske pludselig, det mest afgørende ord i hele sangen. Ordet, som jeg ellers slog mig på. Lad mig prøve at forklare. Når vi om lidt er borte. Vi siger jo ikke, hvis vi om lidt er borte, for i sidste ende er døden det eneste, vi her i livet på jorden har en klokkeklar vidsthed om. Sat på spidsen, med en smule galgenhumor, er livet medfødt skavank med 100% dødelighed. Men vidste vi desuden med vidsthed, at denne stensikre død blot var færgemanden, der fragtede os til det evige livs lysende kyst, så skulle vi i stedet for fortsætte med at synge, og så ses vi jo bare igen i efterlivet. Tag det roligt. Og så har vi uforvarende aflivet mysteriet og fjernet behovet for troen. Men vi ved det ikke, og derfor må vi tro. Og så står vi altså der i ekkoet fra omkvædet, som nu engang lyder, måske vi ses igen. Mens en stille tåre løber ned ad kinden. Vi kigger efter rusvognen og kan endnu skimte de smukke blomster på kistelåget. Måske tænker vi, god rejse. Bare vi dog må ses igen. Det er vi nødt til at tro på. Hvis du er Guds søn, siger fristeren hele 2 gange til den udmattede Jesus. Og så er det jo nærliggende at spørge, kan det mon passe, at djævlen i sit eget lave væsen er i tvivl om, hvem dette menneske i virkeligheden er? Nej, det tror jeg så gengæld ikke på. Og derfor kunne han jo lige så godt have sagt, når du nu er Guds søn, jamen så gør disse sten til brød, eller styrt dig ned og lad englene bære dig på hænder og fødder. Og gør det i sammenhængen egentlig den store forskel. Måske ikke for os, men for Satan gør det. Han har dybest set en vished om, at han står ansigt til ansigt med Gud. Som det onde over for det gode, som det mørke, der gør alt i sin magt for at fortære lyset. Men ikke engang hvis helvede skulle fryse til is, ville han erkende det. For det ville betyde, at han skulle bekende med én mund, at Kristus er Herre. Det kommer ikke til at ske for ham. Og derfor bruger han vendingen, hvis du er Guds søn. Han forsøger således ikke bare at så tvivl i Jesus, men fortvivlelse. Som den snedigste af alle, vil han snyde Jesus til at fejle ved at love ham guld og grønne skove. Vi ved, hvordan den historie ender. Vi har lige hørt Matthæus fortælle det. Vi ved også, at djævlen aldrig giver op. Ufravigeligt dukker han op til stadighed overalt for at friste os til fald. Hvor tit er han ikke faret i os mennesker, så det er os, der siger, hvis du er Guds søn, hvis der findes en Gud, hvis vi ses igen. Og så rammer mørket os. Det sortner for vores øjne. Selv et vig bort Satan kan ikke alene gøre det. Det kunne det ikke engang for Jesus, selvom djævlen ved denne lejlighed ender med at måtte vige bort i nedtrykt sindsstemning over,
at det ikke var lykkedes at få skoven under Gud. Men det var jo på ingen måde det sidste, Jesus så til ham. Tag nu bare alle de her skeptiske personer, der løbende optræder i evangelierne, som gør alt for at betvivle og prøve denne Jesus fra Nazaret. Her er det djævelens slangegift, der formørker deres sind, så de ikke ser, at det er deres egen Messias, der står foran dem. Lige til det sidste forsøger djævlen at friste Jesus til fald. Langfredag er nemlig også ham, der med folkemængden som talerør råber skældsord efter den lidende Jesus på smertens vej op til Golgata. Vedholdende håner og spytter han på ham og frister ham af flere omgange med, at hvis du er Guds søn, så sig ned af korset og frels dig selv. Ordlyden her afslører, at vi har med den samme frister at gøre, som den, der møder Jesus i ørkenen. Igen og igen dukker djævlen op, for han kan ikke få ram på Gud selv. Igen og igen dukker djævlen op, for kan han ikke få ram på Gud selv? Kan han forsøge at knuse den skabning, han elsker så betingelsesløs, jordens mennesker? Derfor må vi hele tiden være på vagt og igen forsvares med et "vi bort Satan". Hele tiden må vi gentage det. Og vi gør det hver gang, vi siger trosbekendelsen. Vi gør det, når vi siger, at vi forsager djævlen og alle hans gerninger og alle hans væsen. Ja, vi bort Satan. Og til al held er det ikke noget, vi skal klare alene, for så ville vi snart komme til kort. Gud er med os alle dage til verdens ende. Det er det, vi tror på. Og troen er en nådegave fra Gud. Troen er ånden i os, der taler, handler og sætter englevagt, så djævlen ikke får ram på os. Så lad os af hjertet bekende troen på Gud Fader, vor skaber, på Guds søn, den korsfæstede og opstandne frelser, på Gud Helligånd, kærligheden i os og mellem os, opstandelsen og det evige liv. Amen. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd, du som var, er og bliver en sand Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen.